er klar her i IKAST Stadium til dagens træningskamp mellem FC Midtjylland. Så kan vi lige gennemgå den. Vi har Martin Freisel i buret, så har vi Henrik Dalsgaard, Lihan Beum, Mads Bæk og Victor Bak i forsvaret. Så der kom op på hesten igen her. Ja, her Aalborgenserne, de vender tilbage til 3F Superligaen, når den her sæson er færdig overstået. Godt genpres. Det er klart, at de fejl, vi får lavet i starten af kampen, det gør jo, at nu ser at vi ser det her, og det er jo ligegyldigt, om du er stor og stærk. Ja, faktisk vil det næsten være bedre, når man ser ud fra os med sådan lidt en dårlig smag i munden, hvis man ikke vinder eller spiller uafgjort. Men først og fremmest så står det jo... det er der, vi så skal være på de her nummer 2 bolde. Vi har bygget den op, og det er et rigtig fint sideskift her. Så hvis vi forsøger at bygge den op og får knivtangsmanøvrer, som vi skal lave på dem, når det er, vi har dem. Der finder Henrik Dalsgaard her. Tilbage til Dario Osorio. Også en spiller, som må fryse lidt for tiden. Men lad os se, hvad han kan udrette her. Den får for meget. Nej, det må man sige. Den fik alt for meget. FC Fredericia, en kamp vi også viser på FCM.dk og vores fint 1-2-spil her. Ja, det bliver også ved lige Kikovic, der løber rundt med et gult kort. Jeg ved faktisk ikke, hvad aftalen er i forhold til... Ja, nu er det nødt til lige lidt nogle af de her dybe løb, som gerne skulle trække OB lidt baglæns. Ja, fint spil af Osorio og Martinez. Noget andet. Ja, det er det. Ja, det er det. Og lade OB spille ind i vores hold. Og så alligevel, når vi ligger... jeg synes måske, vi også har lige en, måske endda 2 nogle gange. Prøv at se her, vi har så sat bolden lidt tidligere på spil. Og så gjorde noget af det, vi snakkede om også med. Jeg forestiller mig jo, at det kommer sådan set lidt an på, jamen få dem ind igen, og noget af det her med de gode ting, for også at få skabt nogle relationer. Ikke kun relationer på banen, men også noget, hvor der er man... Det gør ikke noget, man godt... Om, lige godt og vel en måned. Ja. Tanker om, hvordan vi kan score mål på den baggrund. Den korte variation af hjørnespark. Tredje hjørnespark til lokal exit, men i Superligaen, der er han fortsat ubesejret. Det er en fin statistik. Det må man sige. Og vi får altså udbygget hjørnespark-statistikken her. 4. hjørnespark til Midtjylland kamp. 2 gange på overlæggeren. Fin afslutning ellers, og en okay aflevering. Det var egentlig det fra Stadium her i IKAST.